Så må jeg blive goddag. Hallo? Goddag. Jeg elsker jeres smag. Kan du sige mig, om I har noget specielt på menuen? Hallo? Ja. Hallo? Ja. Jeg har sådan brug for en pizza. En med løg, tomatsauce og en lille smule bacon. Jeg vil bestille nummer 15, nummer 30 og en falafel. Så skal jeg bede om en nummer 69 og også en pizza med ansjoser. Jeg vil bestille nummer 15, nummer 30 og en falafel. Så skal jeg bede om en nummer 69 og også en pizza med ansjoser. Om 10 minutter, den er klar.